Engang i urtiden var der kaos. Der var et sted, der hed Niflheim, og det lå i Norden. Alt var af is, og der var så koldt, at ingen mennesker kunne leve der. Her boede dragen Nidhug. Og i syden, der lå stedet Muspelheim, hvor ildherskeren Surt boede. Alt var af flammer og ild og lava. Mellem de her steder, der lå tomrummet Ginnungagap. Sammen skabte de kosmos. Differentieringsprocessen gik ud på, at Niflheims kolde isstrømme og Muspelheims flammer mødtes i Ginnungagap. Og her smeltede isen, og da isen drøbbede ned, ud kom urjætten Ymer og konen Audhumla. De var så store, at man kan slet ikke forestille sig det. Ymer lå under konen og drak af dens mælk, der flød i stride strømme. Imens slikkede Audhumla på de salte sten, som snart skulle til at ændre alting. Antropogonien bag mennesket skete, da Ymer begyndte at svede, og ud fra hans armhul sprang en mandlig og en kvindelig skikkelse. Plop! Så gned hans fødder sammen, og han aflod en søn. Disse var de første jætter, som ville befolke Ginnungagap. Teogonien bag guderne kom fra, da Audhumla slikkede på de her salte sten. Ud fra de salte sten sprang en mand frem. Han hed Bure, og han fik sønnen Bor, som fik tre børn med jættekvinden Bestla. Disse tre sønner var Odin, Ville og Ve, de første aser. Kosmogonien bag jorden skete, da de tre sønner dræbte Ymer. De tog hans krop, og så skabte de verden af den. Hans kød blev til muld på jorden. Hans blod blev til havene. Hans knogler blev til de store bjerge. Og oppe over verden, der blev der sat fire dværge. Nord, søndre, østre og vestre. De blev sat til at holde Ymers hjerneskal, som skulle blive til himlen.